Jeg hedder Per Løngren. Jeg er 75 år. Jeg har det meste af mit voksenliv arbejdet som metalarbejder. Jeg har udlært værktøjsmager og arbejdet primært som maskinarbejder. I den lange periode, jeg har været på arbejdsmarkedet, har jeg også været valgt som tillidsmand i en cirka periode på 25-30 år. Og med baggrund i min erfaring på arbejdsmarkedet og med baggrund i min erfaring som tillidsmand, har jeg skrevet bogen Tillidsmanden. En tillidsmand er jo en person, og det står formuleret i industriens overenskomst, at det er en person, som er velliget. Og for at være tillidsmand, så er man jo valgt af over 50% af ens klubmedlemmer. En tillidsmand er en person, der vil gå ind og foretage de forhandlinger på løn- og arbejdsvilkår, som skal foretages på virksomheden. Han står i den dilemma, at tingene jo aldrig er tilfredse. Altså, medlemmerne er jo aldrig helt tilfredse med, hvad der foregår. Når der er forhandlet løn, så er lønnen ikke, den er ikke forhandlet godt nok på plads, og det resultatet er ikke godt nok, og ting og sager. Han står også i den dilemma, at han er nødt til at gå ind i forskellige, hvad skal man sige, private sager, som opstår blandt kollegaerne, og blande sig ind i det, og også nogle gange hæve røsten og fortælle, at det der, det er bare ikke i orden, og tale ordene til hinanden, og så videre. Han er i høj grad under pres fra arbejdsgiverne. Altså det vi oplever på DIO, er jo, at tillidsfolkene og sikkerhedsrepræsentanter og klubberne er under et meget, meget hårdt pres, fordi det er faktisk det, bogen starter med. Der strækker de for at få et bedre arbejdsmiljø, for at få en dialog i gang omkring et bedre arbejdsmiljø. Og det ender så med, at de faktisk kommer ind i en positiv forhandling. Og efter der er gået de år, bliver virksomheden solgt til en amerikansk virksomhed, som indfører systemet Lean. Hele den kultur, som man har opbygget på virksomheden, en positiv kultur med samarbejde, med indflydelse og ting og sager, de forsvinder ud i det blå. Og det vil sige, at den faglige kamp, den antager en helt anden karakter. Det bliver, det bliver noget af en nedtur, også fordi der de to klubber, som bogen handler om, som arbejder meget tæt sammen, de får hver deres opfattelse af, hvordan de skal forholde sig til Lean. Og det skaber en splittelse mellem de to klubber. Jeg har skrevet bogen for min egen ambition, for at se, om jeg kunne skrive en bog. Det er den ene ting. Den anden ting er, at jeg synes, det er et undervurderet område. Altså jeg vil godt tale om basis. Man taler meget om alt det øverste og toppen af fagbevægelsen, toppen og kapitalister og ting og sager. Men her der taler vi om nogle helt almindelige mennesker på en helt almindelig arbejdsplads. Hvordan de har det, hvordan de gebærder sig, hvordan de har det også med hinanden og så videre. Hele det miljø og både de gode og de dårlige ting i det, har jeg prøvet at beskrive i den bog. Jeg håber, den kan deltage, altså, at den kan være med i og starte netop en diskussion omkring klubber på arbejdspladsen, og dermed også tillidsrepræsentantens rolle og den slags ting. Ikke? At man kigger på, man diskuterer, hvad er det, der foregår på arbejdspladsen omkring de fagretslige regler, omkring arbejdsgiverens ret til, altså hele hovedaftalen, arbejdsgiverens ret til at lede og fordele arbejdet. Hvis vi går tilbage, for eksempel 20, 10, 15 år, 20 år tilbage, der talte man jo faktisk på venstrefløjen om, at man skulle have fat i at ændre hovedaftalen osv. Og siden da, der er fagbevægelsen blevet meget mere og mere defensiv og taler overhovedet ikke om den slags mere. Nu skal man bare klare dagen og vejen. Overordnet set ønsker jeg fagbevægelsen som en kamporganisation. Men det er jo klart, det er urealistisk at tro, at man lige kan, men hvis man kunne ændre, hvis man kunne skabe så meget sammenhold, man skal også ændre på hvem der sidder i toppen og så videre, så videre. Det er jo en kæmpe proces, det er nærmest noget, der ligner en revolution, ikke? Men der, hvor man skaber større råderum, hvor man skaber større mulighed for, at man kan føre de faglige kampe, som er nødvendigt.
Ikke? Det er jo klassekamp, vi fører på arbejdspladsen.